Mathias Christiansen, du er blevet nomineret til Årets Fond 2017. Hvordan er det? Det er fedt. Det er et skulderklap. Det betyder vel, at der er blevet lagt lidt mærke til de resultater, jeg har lavet sammen med mine makker. Så ja, det er jeg glad for. Det bliver spændende at se, om jeg kunne komme langt i det. Og nu står vi sådan mod slutningen af 2017. Havde du regnet med, at du stod her for et år siden? Nej, det havde jeg bestemt ikke. Det er noget, jeg er blevet spurgt om et par gange, om jeg har været overrasket over de resultater, vi lavede her på det seneste, og det er jeg. Det har gået rigtig stærkt med Christina og jeg. Vi har lavet nogle rigtig gode resultater, så nej, det har jeg bestemt ikke regnet med, at jeg vil stå her. Nej. Og det er jo den sportslige ledelse i Badminton Danmark og sportschef Jens Majbom, der har indstillet dig. Hvad tænker du om det? Jamen, det er jo et skulderklap også fra forbundets side om, at de synes, at jeg har leveret nogle gode resultater. Så det, ja, det synes jeg bare er fedt, og jeg er glad for, at de har indstillet mig. Jamen, vi synes, Mathias har jo haft en fænomenal udvikling her de seneste par uger, men det er virkelig også her på det allerseneste. Det er jo første gang, sad og kiggede på årets fund for cirka en måneds tid siden. Havde ikke rigtig nogen oplagte kandidater, men så tog de så til Østen og præsterede rigtig godt i Hongkong og Kina. Og på den baggrund synes vi, det var relevant at indstille Mathias til årets fund. Og hvad synes du er særligt ved Mathias? Jeg synes dels, at jeg vil sige, at vi havde en idé om, at Mathias og Christina kunne klare sig godt på sigt. Det var en sammensætning, vi har lavet på baggrund af med sigte på OL i 2020. Så vil jeg sige, at det var overraskende for os alle sammen, at de har klaret sig så godt og kunne slå verdensmester og olympiske mestre og også spille med helt op i øverste hylde. Men i forhold til Mathias, synes jeg, at det, der er interessant med ham, det er, at han er relativt sent ved at det udviklet i forhold til badmintonspiller. Kom fra Bornholm af, hvor der ikke var de bedste rammer måske for at spille badminton på eliteplan. To år trænede med i Gentofte nogle gange, men var faktisk på Bornholm, indtil han færdiggjorde sit gymnasium. Så han er en type af en spiller, som egentlig først er kommet med sent og blevet rigtig god, og det synes jeg endda er udtryk for, at der er mange veje til at blive rigtig god, og han besluttede sig faktisk relativt sent efter gymnasiet på, at han gerne vil prøve at satse på badminton. Og siden da han har haft en utrolig god udvikling, er meget dedikeret, tager meget ansvar for sin egen udvikling, og er jo en super god fyr, som er meget vedligt. Så det er rigtig fedt at se, at han nu er slået igennem faktisk på allerøverste hylde.